samfund, vi lever i dag. Både hvordan vi ser verden igennem medier, hvordan vi deler den ved hjælp af sociale medier, og hvordan vi kan underholde os selv med film, serier og tv. Det har fået så stor betydning, at det i dag også er en del af den fjerde statsmagt, hvor det bruges til at formidle information. I denne video vil vi følge udviklingen af det levende billede igennem de sidste århundrede, fra korte stumfilm i sort-hvid til længere film, der både havde lyd og farve. I videoen vil vi fortælle jer om de største fotografiske pionerer, der heriblandt er både Lumière og Edward Muybridge. Ydermere vil vi give jer en klar og dybdegående forståelse af, hvordan det levende billede blev skabt. De første levende billeder var søgetroer. Det var mekanismer, der ved brug af hurtigt skiftende billeder skabte en illusion af bevægelse. Den bestod af en cylinder med riller i den øverste halvdel og en række billeder på indersiden. Når det roterede, skabte billederne en illusion. Det var den amerikanske fotograf Edward Muybridge, der opdagede, at man kunne lave levende billeder, hvis man tog fotografier med korte mellemrum og derefter afspillede dem hurtigt efter hinanden. Edward Muybridge var en engelsk fotograf og fotografpioner. Han er mest kendt for sine mængder af fotografserier, som dokumenterer dyr og mennesker i bevægelse. Hans karriere begyndte, da han indgik et væddemål med forretningsmanden Leonard Stanford om hvorvidt en hest i galop altid rørte jorden. Muybridge opstillede derfor 14 kameraer på stativ ned langs en travbane. Når hesten så begyndte at løbe, ville de triggere det ene kamera efter det andet. Dermed ville det skabe 14 billeder, som ville skabe en form for film, og dermed bevise, at hesten på et tidspunkt ikke rammer jorden. Det var her Muybridge blev kendt. I 1882 konstruerede franskmanden Etienne Jules Marais et kamera, som fungerede som et fotografisk gevær. Med det kunne han tage billeder af objekter i bevægelse med korte mellemrum og afspille dem som levende billeder. Men det var ikke kun franskmændene, der legede med film. Thomas Edison, ham der opfandt glødepæren, patenterede i 1891 noget, han kaldte for kinetoskop. Det var sådan set bare en biograf for én person. Man kiggede ned i en kasse, som afspillede en kortfilm. Men Edisons kugkasse kunne kun afspille kortfilm for en person ad gangen. Det var først, da brødrene Lumière opfandt deres kinematograf, at man begyndte at vise længere film for flere mennesker. Det var fordi, at den kunne indeholde mere film, og den havde en linse, som producerede billedet op på den. Man daterer faktisk filmens fødsel til den 28. december 1895, hvor brødrene Lumière afholdt deres første filmforum. Brødrene Lumière var to brødre, som opfandt metoden til at sætte mange billeder sammen og skabe bevægelser og dermed en form for tidlig film. De to brødre var de to første filminstruktører i verden. Ikke nok med, at brødrene opfandt metoden til at lave film, opfandt de også metoden til at lave farvede billeder. Denne metode blev kaldt autochrome-metoden. Denne metode gjorde det muligt at fremstille billedet ved hjælp af kun eksponering. Brødrene Lumière producerede en 50 sekunders lang film uden lyd. Denne film handlede simpelt set om et tog, som ankommer på en perron. Film blev vist for første gang den 28. december 1895, den dato, hvor man daterer filmens fødsel. I det første film med lyd afspillede man lyden separat fra filmen. Man havde måske en gramofonafspiller eller lignende, som man så skulle få timet med filmen, hvilket var ret besværligt, og man ramte ikke altid plet hver. Man fandt i stedet på noget andet. Lyden blev lagt ned på filmbånd. Dette resulterede, at lyden blev aflæst på båndet, og derfor også afspillet synkron på billedet. Optisk lyd slog igennem i lydsystemet Movietone, der var et optisk lydsystem. I dag er det dog Dolby-systemet, der er et magnetisk lydsystem, der er mest udbredt. Det mest kendte farvefilmsystem er Technicolor, der startede med at indeholde to farver og senere tre. Da man brugte Technicolor-systemet, skulle man bruge et separat negativ for hver af de tre farver, rød, grøn og blå.
og til sidst blev farverne så trykt direkte på den endelige filmstrip. Problemet med Technicolor-systemet var, at det var dyrt og blev derfor allerede skrottet i 1970. Der er stor forskel på, hvordan man brugte video før i tiden, i forhold til, hvordan man bruger dem i dag. Hvor man dengang brugte det til små korte film, til i dag, hvor man bruger det til alle slags underholdning. Alt fra dokumentarer og nyheder til store film og propaganda. I dag deler man det meste af sit liv på Facebook, Twitter og andre sociale medier gennem video og billeder. Eller underholder sig selv på enten YouTube, Netflix, TV eller Vimeo. Det blev så populært at uploade video, at der blev uploadet videoer svarende til 8 år hver dag på bare YouTube. Det samme som 48 timers video i minuttet, eller 2920 år om året. Desuden bliver der også uploadet videoer på andre sociale medier, som f.eks. Facebook, Twitter, Instagram og Tumblr. Men før i tiden havde vi ikke den teknologi, vi har i dag, og derfor var de eneste steder, man kunne se videoer, enten på TV eller i biograf. I modsætning til i dag, hvor vi kan se film eller video på vores smartphones, tablets eller computer. Det hele har faktisk ændret sig med introduktionen af internettet, som har gjort det muligt at dele ting og oplevelser, ikke bare med familie og omgangskreds, men også med resten af verden. Dette er også det, der gør, at folk kan samles og danne nye bekendtskaber med hinanden.